Hej, her kommer så en forklaring af brugen af cellerne i Excel. Og som I kan se, så har vi startet med et lille regneark, hvor der er en overskrift og nogle dataer, og der er forklaret, hvad dataen er. Den første overskrift, vi har skrevet, står i D4, og I kan se, at vi er i D4 ved, at D og 4-tallet er en anden farve, og der er en blå kant rundt om den celle, man befinder sig i. For at skrive i cellerne kan man enten gøre det, når man står i cellen, eller man kan gå op i selve formellinjen og skrive tekst herop. I kan se, at den overskrift, jeg har, den fylder mere end det, der kan stå i selve cellen. Og derfor, hvis man skriver en overskrift i E4, vil selve overskriften, vil den første overskrift, forsvinde. Så for at kunne se hele overskriften, bliver vi nødt til at flytte nummer 2 overskrift. Det gør vi ved at holde venstre musetast nede og trykke på kanten af cellen, og ellers bare flytte den hen til H4. Så kan I så se, at den fylder 3 søjler. Vi kan så flette de her 3 søjler ved at markere alle 3 søjler. Holde Shift ned og trykke på F4. Og derefter trykke på Merge, som betyder flette celler. Og nu er det så en celle, man kan flytte rundt på. Sådan der. Ja, man kan så ændre i udseendet af cellen, eller overskriften, ved at give den lidt farve. Og man vil også kunne give denne udseende videre til de andre overskrifter, hvis man bruger formatpenslen i Microsoft-versionen. Okay. Når vi skal udregne ting her i Excel, så er det altså vigtigt, at man husker lighedstegnet. Men allerførst for lige at give et overblik over, hvad det er for nogle data, vi har. Så kan I se, at målværdierne de er alle sammen røde, men for at gøre det endnu mere klart, så kan man kopiere sin overskrift ved at trække den nedad, som så den går igen i alle rækkerne, hvor der er måledata. Man skal bare have det sorte kryds, og ellers holde venstre musetast ned, imens man trækker nedad. Jeg vil så udregne gennemsnittet af middelværdien, eller af baggrundsværdien, hedder det, som hedder average i den engelske version, og middelværdi i den danske. I vil kunne se oversættelser fra dansk til engelsk i vores formelliste på nettet. Sådan der. Den vil vi nu trække fra vores måledata. Og for at gøre det, så bliver man nødt til at fastlåse værdien. Det vil sige, at vi skal markere den celle, vi gerne vil have trukket værdien fra. Og så skal vi ellers skrive minus. Og I7, som er vores baggrundsværdis gennemsnit. Og så skal der ellers skrives dollartegn rundt om i'et, så ledes at I fastlåser den værdi. I Microsoft vil I kunne gøre det ved bare at trykke F4, når I har skrevet I7, så skal den selv fastlåse baggrundsværdien. I kan nu trække formlen, således at der bliver udregnet det samme for D, E, F og G. Og markere alle de søjler, og ellers trække formlerne nedad, sådan så I får det for alle måledataerne. Og nu kan I se, at jeg trak lidt for langt, så det kan man lige slette.